lort i hovedet. Skal jeg køre den vej, der er en sø? Er der en hvad? Der er en sø den vej. Nå, okay. Du bliver nødt til lige at vende om her. Og der er vand, så der skal du også lige passe lidt på. Nå, jeg fik lort. Jeg har ikke lort på hagen. Jeg lort på hagen. Hvad? Jeg lort på hagen. Prøv lige at filme ind med det der. Prøv lige at filme med det der. Så lort. Hey, jeg fik det på Stop, den er viklet sig ind igen, Stop, for helvede. Det er sgu ikke faktisk her. Det er lidt for ikke at skubbe. Peter Krosser kan ikke mere. Den er færdig nu. Den er stille træskoene. Det var efter Thomas ser på den. De står lige der. Du har lastet på i stedet for. Så kører jeg. Kasper, du styrer ham. Fuck! Fuck, man! Hvad er det? Åh, min røv! Jeg kan nærmest ingenting. Jeg tror, prøv at gå op. Stop, jeg tager. Okay, så kører jeg ned. Jeg var også lige ved det. Så første gang så tog vi op, og så var anden gang, så jeg bare Kasper alle rulle rundt på jorden. Fuck, jeg har ondt i ryggen og røv nu. Jonas? Ja. Fik du film? Ja, jeg filmede imens. Jeg får mig ondt i ryggen og røv. Nej, stop! For satan! Jeg vil med! Vand på mig, Thomas! Nu kører du 5 år den her gang. Ja, jeg har ondt i røv og ryg nu. For helvede, det gør ondt der. Det gør ondt der. Åh. Er du ready? Det gjorde ondt. Det er lort. Fuck, jeg har ondt i ryggen og røv nu. Nej, det er dem, der er faldet af. Det var helt vanvittigt.